Hej folken, så er det del 2. How to, eller nej, ikke how to, survival mode. Og jeg venter på, at det blev dag, fordi at, som I kunne se, hver gang jeg lagde mig til at sove, så fik jeg besøg indenfor endda. Det var nok det værste. Men nu her, da det blev dag, så gik jeg lige ud og kiggede lidt, og så har jeg fundet noget virkelig, virkelig mystisk. Det der jordbunkebjerg her, det var her ikke før. Og det er lidt mærkeligt. Der er faktisk et hus. Surprise! Surprise! Ja. Det var slet ikke nogen. Åh nej, nu døde min svær. Dammit. Så kunne du lære det. Nej, men jeg har fået en af mine venner med til at lave survival mode med mig, og så skal vi rigtig hygge, og... Hyggeligt! Og det bliver fantastisk sjovt, og det er hans hus. Han er gået primitiv i jorden, hvis man kan sige på den måde. Det er mit jordhus. Det er sgu da flot. Jeg elsker det. Jeg sidder herinde og laver god mad. Jo, og jeg har også fundet noget ler. Det er det hedder. Og noget iron. Noget du er så heldig, Peter. Fantastisk, ikke? Ja. Går fint. Yo, what's up? I got them lots of pork chops. Chops. Kan du snakke? Nej. Jeg sætter et træ op på toppen af mit hus, det er så meget fedt ud. Ja, og Axel siger, at af at jeg fik besøg af zombier og sådan noget, det kan være fordi, at det er for lille, da der ikke er plads, eller fordi, at der er græs i bunden, men det, ja, ved jeg ikke helt. Jeg ved i hvert fald, at jeg skal bygge mit hus op. That's right. Øj, mega lag, mega lag, mega lag. Mega. Hvad sker der? Mega lag. Jeg kan godt lide, jeg har det meget fint. Undskyld, det var bare mega lag der, så jeg må lige nødt til at slukke mit fraps og tænde igen, så det gik bedre. Nej, okay, det bliver måske ikke bedre, eller hvad? Gå væk, det er mit træ. Gå væk, det er mit træ. Gå væk, man. Skrid din æb. Det er mit. Det er mit træ, det her. Du tog det andet, mand. Ja, så får jeg også det her. Hvor er din vej? Okay, jeg nakker lige en af de der træer der. Jeg vil bygge en mark. Jeg kan godt lide marker. Ja, Axel, han elsker at bygge meget god mark. I like marker. Han elsker at bygge dem, det får han tiden til at gå med. Ja, det gør jeg. Bliver det nat? Nej, det gør jeg. Okay, fald sammen. Det er fald sammen. Ja, og jeg vil bygge en mark, sådan så vi kan have rigtig god mad. Det giver god mad nemlig. Til det, der skal bruge en masse træ og en hoe. Og det, ja, det må jeg så skaffe mig. Og jeg såer lige nogle træer. Såer, det lyder du. Ja. Planter nogle træer. Sådan. Ja. Ah, men det andet lød sgu da totalt stupid. Og jeg smadrer lige mit hus. Nå, bliver det nat? Ja, vi overlever. Som om. Det gør vi. Det skal... Hvorfor har du plantet så mange træer oven på mit hus? Hvorfor ødelægger du dit hus? Fordi jeg sagde... Det gør jeg bare. Okay. God grund. Nej. Jeg tror også, jeg skal ned og finde et eller andet godt. Jeg skal ned og finde et eller andet. Jeg er klar til at flytte noget sten. Ind i Axels hus. Du må ikke komme ind i mit hus. Hvorfor må jeg ikke komme ind i dit hus? Jeg lukker det nu. I mit hus, jo hold. Så kan jeg bande dig for server, ikke? Jeg laver bare min arm. Det er så god, jeg kan. Jeg skal have en kiste. Axel, gør lige sådan, så jeg kan komme ind i det der. For det her, det er risikabelt. Det er risikabelt? Risikabelt. Ja. Fordi. Den der. Hvorfor smadrer du dit hus? Det forstår jeg slet ikke. Fordi jeg sagde, at jeg skulle bygge et nyt. Nå, kunne du ikke bare bygge det nye udenom, eller ved siden af? Nej. Den plejer jeg at gøre. Ja. Det er meget fint. Men ikke den her. Ja. Jeg skal faktisk bruge en masse sten. Sten! Ej, vi kan gå ned og hugge lige om lidt. Jeg skal bare lige have nogle ting til at hugge med. Kan vi have to senge herinde? Nej. Jeg vil ikke sove gay party med dig, mand. Ja, det er sgu da altid dig, der spørger, om du må sove sammen med mig.
Nej, det gør jeg ikke. Jeg tager lige din pinde. Ja. Tål min. Det gør du ikke. Aha. Dammit. Jeg skal ud og hugge noget eller andet. Flyt dig. Ja, vi skal ud og hugge sten. God dammit. Light. Let there be light. And there's light. He said light. Så kan I jo også se, hvad vi laver, så det er måske meget god idé. Har vi ikke et eller andet stenbrud? Hernede, Axel. Hvor går du hen? Axel, jo. Axel, der var s- Nå. Ej, det er måske kedeligt. Jeg har bare hugget et lille hul herover. Åh, jeg vil ikke komme op og ned fra. Nej, og det ville jeg heller ikke gøre, hvis jeg var dig. Oh god. Bare. Jeg har ikke noget svær. Hvorfor lader jeg ikke noget svær? Spørg Stig. Slå du den ihjel? Ja, selvfølgelig. Jeg redder din røv. Tango down. Åh, oh, nej. Og det vil han sige, hver gang han slår noget ihjel. Det er sjovt. Det er godt nok et dejligt stort hul, du har fundet her, hva'? Så kan vi få noget sten. Et dejligt hul, ja, ja. Vi hugger sten. Hugger sten. Ja, ja, ja. Og jeg vil virkelig gerne bygge en. Jeg skal have nok ting til at bygge en mark. Var der et sted, der er rigtig mange træer, en skov eller andet? Eller ligger du bare ude? Det her sted var ude i en. Jeg har lige plantet over 16 træer, så der må komme en skov på et tidspunkt. Jeg skal altså også lige have såret her, sådan så mit spawn på. Jamen det skal jeg også jo. Ja, spawn på spawn pointet har været fuldstændig fucked up. Ja, det. Det er fordi det er din server, Peter. Det er da bare derfor. Ja. Får jeg skylden? Gravel. No. Gravel tror jeg faktisk det er. Jeg kan ikke længere. Det er grus. Vi kalder bare grus. Grus. Cause we are from Denmark. Yeah. Nå, jeg smutter op. Har jeg nok sten? Ja, lige nu. Så jeg skal kun bygge Fandt du egentlig jern? Ja. Jeg har stik. Vil du have tre stykker, så kan du få lavet dig en spand og gå i gang med en mark. Ja, det er bare det, jeg kan give mig lige nu. Den der zombie, han skal dø. De der zombie og creeper og alt muligt skal dø. Take the fight to the pig. Yeah. Jamen den er creeper der. Jamen det er bare ikke sjovt. Tango down. Nej, jeg kan ikke holde i jorden. Hvorfor kan jeg ikke ramme den? Den tager du dig, Peter. Så løber jeg ned i mit hoved. Jeg fik den sgu faktisk. Tango down. Okay, jeg føler lækkerligt på serveren her. Okay, godnat. Jeg kan ikke sove. Can you please sleep or leave the game? Nej, jeg kan ikke sleep. Og jeg ved. So leave the game. Du kan bare være ude midt om natten, hvis du ikke tør det. Tør jeg ikke. Så bliv inde i dit hus. En lille tøsdreng igen. Gør jeg også. Så sidder jeg herinde med mit lille nye svær her. Nu har jeg et svær, så nu kommer jeg ud og lege med. Jeg ved, hvem også der har mest mad. Det har jeg. Jeg tror, jeg bliver skudt efter. Det gør jeg også. Axel! Need assistance! Thank you for your need assistance. Okay, jeg kommer lige. Nej, Axel, lad mig gå ud, så eksploderer dit hus, det er helt sikkert. Okay. Kan du ikke lige skræmme den væk, så? Okay, Axel. Du kan lide det eller ej, men du kommer til at sove samme seng med mig. Jeg kan ikke lide sådan. Det. Sådan. Kom så, Axel. Læg dig ved siden af. Gay party. Nå. Det er sjovt, hvis der starter et eller andet herinde, jeg ved ikke. Det lader ikke til det. Det er sgu da ikke dag nu, er det? Jo, det er ved at blive dag. Ikke noget. Så er det min seng igen. Ja, der er godt nok ikke meget plads inde i mit hus. Gå ud af mit hus. Og det er min kiosk. Det er ikke ved at blive dag. Solen må den er halv nat. Det var ikke godt. Jeg døde også. Nej. Okay, hvor er mit svær? Hvorfor står jeg med det her skøde ting? Ej, alle mine ting! Nederen! Jeg er i luften. Jeg forstår ikke lige, hvad der skete der med mit hus. Axel, TP mig lige! Jeg er fuldstændig improvent. Jeg bliver beskudt. Take the fight to the skeleton. Okay. Tango down! Kæft. Jeg skal altså lige...
Det virker ikke som om mit jordhul fungerede, som det skulle. TP! Folk kan ikke se, hvad jeg laver. Nej, fuck nej, det. Det er ikke fuck, fuck det. Du kommer TP! Nu. Har du taget alle mine ting? Ja, det har du nok. Ja, selvfølgelig har jeg da det. Ah! Fik et porkchop. Mm, det er en dejlig masse jern, du havde. Nej, hvorfor bliver jeg skadet? Hvorfor bliver jeg skadet? Jeg aner ikke engang, hvor du er. Jeg er lige i dig. Hvorfor bliver jeg skadet? Ja. Ikke igen. Gør det til dag, Axel. Brug snud. Gør et eller andet. Hvor fanden var du også så dum at slette de hus? Nå ja, okay. Godt så. Vi bruger lige lidt snud. Ved godt, det er ikke helt fantastisk, men når... Peter, din snudpas. Er du død mit pokkers? Ej. Hvor er min friend der? Hvor er min kiste henne? Jeg har en ny kiste. Okay, ja, TP mig lige. Ej. Jeg er så lige i gang med at... Er det så ikke dig, jeg skal skrive navnet på først, eller er det omvendt? Nej, du skal TP Peter til Axel. Det er tredje gang, jeg bygger det her pokkers porkchop derinde. What? Er det TP skråstreg? Skråstreg TP. Det er skråstreg, før. TP, skal jeg gøre nej, det? Prøv lige. Nej, jeg kan ikke. Please, på sig. Okay. Du er ikke, er du ikke OP eller hvad? Det ved jeg ikke. Kringer, det tror jeg, er. Det kunne det være. Mig, der har lavet server. Man skal jo gøre det selv først. Den ved jeg ikke, hvem der har lavet serveren, så. Okay, der skete en masse spændende ting der, vil jeg sige. Yeah. That was interesting. Ja, verdenen skal lige love det, folkens. Det bliver lige om lidt. Kan jeg ikke komme derop på det der, hvor jeg... Kom du, bare lidt længere frem. Bare lidt længere frem. Så står jeg på fast grund. Hvad fanden snakker du om? Sådan der. Fast grund. Har du mine That's ting? That's a nice house you got there. Hit med mig. Jeg ved ikke, hvad fanden der var dit, og hvad der var Giv mit. Giv mig noget så i hvert fald. Har du lagt noget i kisten, der er mit? Det der ler var mit. Springstoffet der var også mit. Kullet var mit. Iron er mit, men du får tre. Så det er tre. Og du får også lige tre stykker iron, så har du også noget. Så er jeg også lige noget sten, for det havde jeg også. Så laver jeg... Vi var altså engang med at lave noget. Okay. Ude i mit hus. Jeg skal have bygget det der. Fuck, jeg har mange blod ting her. Det der skal derind. Du har min seng. Og min fløjlyks. Jeg kan ikke gøre for, at du er eksploderet lige sådan her. Har du også min toolbox, eller hvad fanden den hedder? Workbench, ja. Sådan der. Der skal bygges noget. Let's build some shit. Nej, men det er faktisk inden på afsnittet, det her. Nå, men tak for den her gang. Vi laver et afsnit mere. Højst sandsynligt. Tango okay, down! Okay, det var afslutningsordet. Tango down, ja. Nå, yeah. Men hej hej, og skriv en kommentar. Helst. Men hej hej. Peter!